Den er efter Aquinos, moren af RDH-hoppen, Regine Hartsyssel, og morfaren er resident. Akin Hartsyssel 2 er født hos Ebberta Sørensen i Vejrhus Fruer, og ejes nu af mine Andersen til Klavnsbjørn fra Lund. Jamen, vi kun lige Skal vi have kameraet med? Jeg løber ned og henter det her. Jeg ser det slet. Vil du ikke gerne have Bertel løs til, hvad hedder det? Ja. Jamen, du vil også gerne have Bertel løs. Eller Frække. Og Frække. Den begge to løs. Og Akin Hartsyssel er også med til korren, og er derfor også til mål, og nu er 163 i gang. Og så skulle jeg lige meddele, at der er præmieoverrækkelse i springdisciplinen, og det foregår på dressurbanen, og det sker kl. 14:30, altså der er præmieoverrækkelse på dressurbanen kl. 14:30.